og velkommen til. Vi spiller noget, som jeg ikke kan huske, men i hvert fald rigtig sjovt. Yeah. Og meget godt. Ja, det der, som I lige hørte, det var min lillebror. det er noget med kung fu. Og der er en, der hedder Kasper, der spiller. Og vi er bare dem, der taler. Ja. Woohoo! Klar det. Yeah, you win. Hey, gamle mand. Ja, yeah. Sådan der ser gamle mand ud. Film det der. Godt, Kasper. Slå ham. Du smadrer. Smadrer ham. Alle dem, der vil se. Det der. Undskyld. Kung fu-krigerne, som vi ved ikke, hvad det hedder, men vi kalder det kung fu-krigerne. Ja. Dræb ham. Men drenge? Ja. Eller piger? Husk at give et like, hvis I overhovedet synes, at det er sjovt. Jeg håber det. Eller gå. Det der med det hvide, det er fordi, jeg optager med en iPad. Ja, for snart et videokamera har rar, håber jeg. Ja, det får min mor, hun har lovet os mig et videokamera. Godt. Det kan sikkert ikke huske. Round one. Slå ham. Og slå ham til smadre, du der. Ja. Kasper, slå ham til smadre. Kasper, han skal være koncentreret, fordi at ellers kan han ikke vinde. Så vi skal nok tie stille.